bider os. Ej, jeg er helt bange nu. Ej, de flyver bare rundt ude på gaden. Hvor er det så? Det var vildt bange. Jeg tror, vi er sådan nogle, der tiltrækker fugle. Ej, jeg kan ikke lide, når de flyver sådan. Prøv at se den der flyver der. Ham der. Ej, nej! Hun så. Ej, hvor er det klamt. Ej, så. Værsgo du. Nej! Ja. Ej. Ej, hvor er de søde, mand. Ej, jeg kan ikke lide. Og så kommer han helt tæt på os. Jeg prøver at lægge en lige foran dig. Ej. Ej. Ej, hvor er det sandt for ham.